Kvindernes ulandsudvalg arbejder for pigers og kvinders rettigheder i udviklingslandene. Det gør vi i samarbejde med kvindenetværk, der kender det lokale samfund. I Mali har vi for eksempel et projekt, hvor vi kan sørge for at købe papirer til kvinder og piger, så de får ret til at stemme, så de kan gå i skole, og så de kan bevise, at de er gift og får de rettigheder, der hører til det. I Kongo arbejder vi på at bekæmpe vold og seksuelle overgreb mod kvinder. Vi er rigtig glade for det her initiativ, som YouMe har stablet på benene, da det kan være med til at skabe en større synlighed om vores arbejde og være med til at øge forståelsen for pigers og kvinders rettigheder i ulandene. Vi håber, at I vil være med til at støtte op om det.